Hej guys. Igen. Ja. Han vil vise Suknel. sukker. Bare sukker. Det er så knald, ikke? Nå ja. Det er selvfølgelig rigtigt. Det er faktisk godt. Hej, jeg har fået sådan en kage. Men der får sådan citronformage. Ja. Yes, eating. Eller hvad det hedder. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Vi spiser. Ja. Ej, jeg smager simpelthen citronformage. Det smager flødeskud. Nå, det kan jeg ikke lide, men det kan de fleste vist lide. Nå, det er fordi, det er nede i bunden. Nå. Blander lige. Ej. Det er alle andre drikke. Det er alle andre drikke kaffe med sukkerkærler. Det må være lækkert. Det er for lækkert. Det er alt. Det er lækkert. Og iskaffe. Iskaffe. Jeg elsker iskaffe. Og mig. Og jeg skal lige sige, det her er min kusine Rosa, hvis I kan se den forrige video. Og den forrige video, den video før, mente jeg. Og så, hun er 8 år gammel, ikke? Jo. Vi har lige været til begravelse, så vi er lige til det der efter begravelsen. Vi er lige lidt triste. Det er fordi vores bedstemor lige død. Ja. Men hun var rigtig syg, så Ja. det er godt det her. Din værsgo. Nej. Det er den ikke. Og mine hænder er på resten fedtet. Ja. Flot. Men mig og Karla, vi skal have en sovetal, tror jeg. Vores forældre har i hvert fald spurgt. Og vi ved godt, men vi skal lige se, om det overhovedet kan lade sig gøre. Det er sådan. Ja. Nå ja. Jeg har helt glemt. No comments to this. Ikke kommentar på, hvad jeg laver. Min kusine. Ja. Ja, det er. Nå, det var den. Og jeg er din kusine. Ikke? Hvor gammel er det egentlig, du er? Jeg er 10. Nå ja. Jeg får en snap. Nå. Og jeg er 8. Ja. Hvad laver jeg? Ej, mit hår, synes. Hvad er det, der er galt med det hele tiden? Det er flot. Så grimt det er. Det er flot. Jeg tager en nål op i. Hey, jeg kan faktisk også noget. Her. Jeg tager lidt stof på tår. Jeg tager også lige en på dit hår. Kan vi ikke gå ud og køle? Okay. Må jeg godt smage? Nej. Bare det her. Okay. Ej. Jeg er ikke så vild med kage. Jeg elsker kage. Kage er mit liv. Jeg kan bedst ikke drømme kage. Ej, det er også min yndlings. Chokoladekage. Chokoladekage. Jeg har et spørgsmål. Israel eller Palæstina? Hvilken af de to, der holder med? Israel eller Palæstina? Hvad holder du med?
Jeg holder med Palæstina. Ja. Skriv lige ned i... Hvad? Nej. Hvad? Vent lige. Jeg skulle til at sige, skriv lige ned i kommentaren, hvis det er, hvad I... Hvis det er hvad? hvad I... Jeg ved det ikke. Der er faktisk fucking creepy her, fordi der er bare sådan en lang gang. Ja. Og så er der alle mulige lyde. Det er jo et hotel. Ja, shh, bare lige stille. Kom på nu. Hov, Carla. Det er sygt mærkeligt. Skal vi ikke så forstå med din Den her. Den er sådan... Okay, men der er kun én. Nej, og så er der sådan nogle her. Det er faktisk min telefon. Giv mig. Det ved jeg godt. Faktisk virkelig skræmmende. Der er, hvis I kender min tro, det gør I nemlig ikke. Men min tro er satan, djævlen og ånder og spøgelser. Og hvilket betyder, der er spøgelser og ånder på det her hotel. Og det skræmmer mig lidt, fordi jeg har aldrig mødt det. Hvad gør det? You touch this. Hey. Der er nogen derinde. Jeg har udmærket en. Ej, jeg bare... Jeg mærker, du tager mig. Han toucher mig. Han toucher mig. Nej, han så mærkeligt. Han toucher mig. Ja, okay. Han er bare sådan, kys mig luft. Luft, kys mig. Der er også den her dernede. Carla, Hvad? skal du tage lidt? Skal du på toilet? Ja, men du må godt vente udenfor, for jeg tror, at det kommer til at lukke lidt. Vi kan bare stå og snakke, mens du sidder derude og presser. Ved du hvad? Det gider jeg faktisk ikke. Jeg tror bare, du kan være der alene. Ej, Jo. men du skal heller ikke gå med ind. Jamen, det har jeg jo heller ikke tænkt mig. Jeg har bare ikke tænkt mig at være der. Hej. Carla, jeg gik med dig og du var bange for at gå ind alene. Jamen, det er du ikke. Men jeg ventede i det. Jeg gad i det. Carla, kom nu. Den anden gang gider jeg bare ikke at komme. Okay. Bare sæt ned. Ja. Kom, det er faktisk lidt kedeligt her. Kom. Den er ikke så kedelig. Har du mig ikke holde? Nej. Det er min telefon. På dit album. Hvad? Carla, kom, vi skal ses nu. Say goodbye, but this one means forever. Kom. I don't want to say bye. Ja, Carla. Vi skal begge to kunne se. Nå, hvad var det? Hvad skal vi lave på sovehotel? Vi skal i hvert fald skincare, hvor vi skal måske normalt at købe en ansigtsmaske, og så skal vi sådan en ruller, hun har. Den skal sådan køre op og ned, og op og ned, op og ned, og op og ned. Det er den der ansigtsmaske, hvis din mor har overskud til det. Det kan jeg sgu godt selv gøre. Du kan ikke køre bil. Nej, det kan du ikke. Jeg ved ikke det. Nå, Carla, man kan kun se dig. Carla, man kan Jeg er på vej. Efter skincare, hvad skal vi så? Sove. Nej. Jeg har en soveblok. Ej, det kan så vildt idé. Bare sætte en livestream på og bare sove. Carla, jeg har en idé. Hvad? Har du egentlig skærmtid på din telefon? Nej. Det er godt. Det er så sådan, at lige lang tid at sove. Men det har jeg på TikTok til gengæld.
så når vi har lagt det til at sove, så kan vi jo lave en video, hvor vi sådan... Altså, når vi vågner, så kan vi lave en video til. Ja, vi kan lave en video, hvor vi sover. Nej. Ej, jeg skal lave en video, hvor vi sover. Ej, den er perfekt. Men Karla, efter skincare, så skal vi ikke sove. Vi skal jo også... Jeg tænker, at vi kan sidde med din telefon og se noget YouTube eller TikTok eller hvad det nu er. Og så kan vi... Så skal vi have aftensmad. Og hvornår skal du i seng? Det er meget forskelligt. Karla, det er jo fredag. Ja. Så skal vi også have fredagslæg. Ej, ja. Sammen. Ej, ja. Og det var vores første sove. Jeg fik ikke fredagslag i sidste uge. Sidste gang vi sov sammen, der var det også sådan, eller ikke sidste gang. Første gang vi sov sammen, der var det jo sådan fredag. Ja. Så, Jeg får ikke fredagslæg mere. okay. Nej, jeg har chokolade derhjemme. Jeg synes, det ligger bedre, når det ikke er fredag. Det ligger bedre, når det ikke er fredag. Ja. Mennesker. Man kan kun se dig, Karla. Ej, man kan sgu da også se dig. Ja, lige før kunne man ikke. Nu kan man sgu heller ikke se mig. Det er dig selv, der går ud af kameraet. Det er sgu da fordi, jeg drikker. Jeg drikker mig fuld. Ja, det kan jeg også godt lide at gøre. Mange. Ej, Hvad? Hvad? der er en tale. Ej, er der en tale? Hallo, Rosa, vent. Rosa, Rosa. They're coming home now. Men så, når vi står op igen, hvad skal vi så lave? Det ved jeg ikke. Ej, Karla, vi kan også. Men det er fordi, når vi... Hey, vi kan lave en video om, hvor lang tid det tager at lægge masking op om daglig. Hvor lang tid det tager at lægge med daglig makeup. Ja. Men så jeg skal også make up på, så... Jeg ikke har brug for det. I forhold til mig. Jeg er så kendt. Men altså, det er sjovt ikke sjovt. Du er også yngre end mig. Ja. Da jeg var 8, havde jeg heller ikke brug for makeup. Synes jeg heller ikke, du har den. Jeg skal se min pande. Kan du kigge på min pande? Kan ikke det på min pande? Jeg har godt set den, Karla. Men alle har... Altså, alle får det der. Altså, det er jo helt naturligt. Piller ved min armbånd. Det er svært at se, fordi det er på den arm, jeg filmer. Jeg kan ikke dreje. Det er